Jeg blev voldtaget af min far for første gang, da jeg var 4 år. Og han optager også pornofilm med mig. Og så bliver min lille søster født, og så krænker han også hende. Og da jeg er 6 år, så flygter min mor med os. Så finder hun en ny mand, og han krænker os også, men mest sådan ved at befamle os. Ja, dog så forsøger han at voldtage min søster, da hun er sådan cirka 10 år. Som 15-årig, der bliver jeg ansat som rengøringsassistent på et hotel. Og for den periode, der kan jeg ikke huske, at der var noget. Men så blev rengøringen overtaget af et større selskab, og så havner jeg nede i køkkenet ved grydeopvasken. Og der var tonen ret hård. Og faktisk startede det allerede, da jeg var i rengøring, fordi jeg kan huske en gang, hvor jeg stod ude i gangen og var ved at vride kluden op i spanden, du ved, sådan med bagdelen i vejret, og så kom køkkenchefen hen og tog fat omkring mine hofter og pressede sig ind til mig. Jeg også var ude for to voldtægtsforsøg, da jeg tog på stop ned gennem Tyskland. Og den anden gang, det var det værste. Altså, der endte jeg i en skov med en pistol i maven. Men nu er jeg blevet for gammel til, at folk er grænseoverskridende over for mig. Der er en gammel mand nede i det der handicapcenter, som jeg arbejder i nu. Men ja, jeg kan godt finde på at sige noget, eller sådan tage fat i mig. Men nu kan jeg godt sætte mine grænser og sige, at det vil jeg altså ikke gøre. Men jeg har været 30 år i terapi for de overgreb, som min far og min stedfar begik mod mig.